Set med danske øjne, så er det næsten ikke til at begribe de rigdomme, der er her ved Majordasøen. De kommer selvfølgelig til udtryk i de byer, der ligger rundt langs søbredden. Men et sted, hvor der faktisk er endnu større rigdomme, det er på øerne i selve søen. I mindre både sejler vi ud på Lago Maggiore for at tage på øhop på de tre øer tættest på Stresa. Øerne Isola Bella, den smukke ø, Isola Superior eller Pescatori, Fiskernes ø, og den sidste, men ikke mindst Isola Madre, moderøen, er alle meget forskellige. Vil du besøge dem alle tre, som vi også skal på denne tur, så tager det en hel dag. Vi sejler først til Isola Bella, der ligger ca. 10 minutter sejlads fra Stresa. Allerede på afstand kan vi fornemme øens storhed, og det er ikke uden grund, at det er den mest kendte ø i Lago Maggiore. Frem til 1630 var øen en klippeø med et lille fiskersamfund. Herfra begyndte byggerierne frem til de enorme rigdomme, som øens bygninger kan fremvise i dag. Det hele begyndte med Carlo den 3. Borromeo, der opkaldte øen efter sin kone Isabella, i dag forkortet til Bella. Du kan besøge paladset og de mange dekorerede rum, men på en flot solskinsdag som i dag, så er det haverne, der imponerer mest, for sjældent har jeg set noget så gennemført og smukt. Den anden ø, som vi besøger, er Isola Pescatori, og den er en stor kontrast til de to andre øer. Her bor kun 50 personer, og der er fyldt med smalle, brostensbelagte gader med charmerende huse. Kirken er fra det 11. århundrede og utrolig charmerende, men ellers kommer de fleste for at spise en god middag på en af øens mange restauranter. Hvis du vil opleve Isola Pescatori på en helt særlig måde, så skal du tage en overnatning på en af øens to hoteller, for 99% af alle turister, de kommer her kun om dagen. På en god lang dag, der kan du sagtens nå rundt til alle tre øer. Hvis du sidder og tænker på, om du behøver at besøge alle tre øer, så er svaret ja. For selvom de ligger herude i Majordasøen alle tre, ja, så er de altså stadigvæk meget forskellige. Fælles for dem alle tre, det er, at det som italienerne bare er så gode til, når det kommer til skønhed, æstetik og indretning af haver og alt det, der bare er en fryd for øjet, ja, så er det her bare en dag, hvor du simpelthen bare går og kigger rundt og tænker, kan her virkelig være så smukt? Den sidste ø, Isola Madre, der også er den største af de tre, er om muligt lige så imponerende smuk som Isola Bella. I dag ligger her en overdådig italiensk villa, men de fleste kommer nu for at opleve den mere uformelle botaniske have, der både har citrustræer, hibiskus og en 200 år gammel kasmircypres.